Undskyld, men hvad er klokken? Jeg ved det ikke. Jeg har siddet her længe. Hvad har du i rygsækken? Et skrig. Et skrig? Mhm. Er det tungt? Ja. Så må du hellere slippe det løs, så du kan bevæge dig. Jeg har vendet mig til det. Det er som om jeg letter, hvis jeg går uden den. Ak ja, og flyve. Flyve. Du kommer til at betale ekstra for den. Eller risikerer ikke at komme med det rigtige tog. Jeg skal bare med det sædvanlige tog. Og jeg har fået den af mine forældre. Jeg er bange for at glemme den, hvis den bliver for let. Hvilket tog skal de med? Det næste, der kommer, Hvornår kører det? det ved man aldrig. Hvor skal de hen? Til næste station. Hvad laver de? Jeg er rejsende. Her. Må jeg ikke byde på et æble? Tak. Der gik et øjeblik. Lad du mærke til det? Hvad? Ja. Hvornår? Lige før. Og nu igen. Hvor går de hen? De går ingen steder. De kommer bare ikke tilbage. Jeg bider mig selv i læben. Æbler kan være lumske. Nå, nu kommer det. Den herre, det var en fornøjelse. Og rejsen blive let. Tak for æblet.